den her video. Nogle af mine venner, de har sagt, at jeg skal lave en YouTube. Jeg ved ikke helt om hvad, men så laver jeg bare en lille vlog. Så ja, jeg håber, at alle jer, I følger mig. Ja, jeg håber jeg selvfølgelig. Ja. Så altså, men det var altid bare lidt kedeligt det dag, så jeg tænker ikke helt sådan, jeg ved ikke helt, hvad det var, det så til mig. Min kamera, ej, min kamera, for jeg ved ikke. Der. Jeg skal lige. Jeg er så dårlig til at stille den. Det er fordi, jeg har ikke det der ting. Så ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Jeg ved også godt, hvad jeg skal lave, men jeg har svært til at have med. Fordi jeg har faktisk et kamera med, jeg har en iPad. Jeg kan sådan altid filme på, men det er mega lang tid siden. Nu har jeg tænkt mig at oplære hver søndag. Jeg ved ikke helt, hvad tid, men måske 11-12 der. Ja. Det er fordi jeg bare lidt stottet. Hvis jeg snakker så mærkeligt, så er det fordi jeg stottet. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Ej, der kommer et spørgsmål. Ej, det gør det ikke, tror jeg. Nå, nej, ikke noget. Så mine venner, de har sagt, at jeg skal lave video. Jennifer og Vennis og Sana, tror jeg. De her tre, ja, de har lavet en video. Nej, de har sagt, at jeg skal lave en video. De er ikke YouTuber. Men de er virkelig gode venner, synes jeg. Ja. Ja, det er det. Kamera. Ja, de er i hvert fald nogle rigtig gode venner. Jeg håber, mine venner, de ser dem, fordi så kan de lige se, om jeg har lige taget dem med i videoen. Måske har jeg et billede af dem, hvis der er. Det er slet ikke tænkt mig, om telefonen er. Jeg ved ikke, men jeg er tilbage om 2 minutter eller sådan noget hurtigt. Jeg ved det ikke. Jeg kan lige se et billede af en af dem. Jeg har en faktisk på Snapchat, så måske. Shit. Jeg ved ikke, om I kan se den sådan der. Lige se hernede her. I kan bare lige se den sådan Snapchat. Jeg ved ikke, om jeg har sådan et billede af. Jo, det har jeg faktisk. Ikke noget. Ikke noget, der skal være lige noget. Jeg vil selv mig. Okay, det går ud. Jo, det går ud. Så jeg sætter lige hurtigt op herude. Så ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg kan lige. Nej, jeg har en god idé. Mit smykkeskring. Okay, så se det, fordi jeg er lidt lille. Så jeg er lidt flot. Ej. Jeg tænker, jeg vælger nogle ører, jeg skal på i dag. Så for de her, jeg kigger lidt, der er noget. De her, det betyder meget for mig, men nej, ikke lige i dag. Er du det her? Jeg ved ikke helt, men jeg kan ikke finde den anden. Så. Der er ikke noget. Nu jeg skal tage den her på, det var sådan langt, som jeg har den her på.
kigger lige. Jeg ved ikke helt, om jeg skal have de her røde på med hjerteform. Fordi jeg har fået dem af nogen. Jeg kan se her i YouTube. Er der ikke noget endnu? Jeg ser ikke noget. Jeg ved ikke, hvad jeg ser. Men jeg har fået med min mor, tror jeg. Så kan jeg huske det. Med dem. For en dårlig hernede. What? Nu ikke noget. Ikke noget. Okay, vi skal have... det her. Okay, vi skal have det her Stitch. Nu skal jeg sådan lidt ind i det. Jeg siger bare, Jennifer, hej, du ser den her video. Og hej Vennis, hvis du ser den her video. Jeg vil bare lige sige, at der er en af mine venner, der er syg, og jeg er meget ked af det over det. Hun hedder Vennis. Hvorfor sagde jeg det? Du ved ikke. Jeg ved ikke helt, hvad skal jeg have på. Jeg har holdt den her på. Jeg ved ikke helt, hvad den her video skal handle om. Nej, jeg ved det. Jeg kan vise nogle af mine ting, jeg har fået i fødselsdagsgave. Okay. Det første er sådan, at tage Stitch ud. Jeg elsker Stitch. Og det er for langt, så det var bestemt, men jeg har bare ikke haft tid. Og endnu en Stitch ting, en børste. Jeg har fået det her Stitch. Men nu vil jeg bare lige sige, jeg har ikke fået den her i min fødselsdag, men jeg er mega glad. Jeg har lavet den i min fødselsdag. Det er den anden vej, men det er fordi, at jeg kameraet er den anden vej. Så ægte står der noget. BFF. Den så best friends. Og så har jeg fået mega mange Stitch, blyanter. Ja, det gør det her. Så jeg er mega glad for, og jeg har bare lige sådan her min veninde. Vennis, hun er syg, har jeg lige sagt. Nu er jeg ude at lave den her video. Jeg vil godt prøve at lave den, fordi min venner sagde det. Og så har jeg fået den her af min far. Jeg har måske skrevet noget. Altså, jeg har lavet klistermærker på det. Jeg har skrevet alt muligt. Stitch. Det er den, jeg har lavet over, der jeg kan vise til jer. Jeg har skrevet det. Det er sådan et lille dagbog. Jeg ved, hvad jeg skal vise. Jeg har fået den her. Det er sådan til alle mine tegninger. Og så kan jeg noget. Jeg skal lige lidt ned. Hvad er det her? Hvad er det? Åh, der er min kat ikke noget. Jeg så bare en mærkelig hale. Så, ja. Nu vil jeg godt lige vise dig. De her, det er sådan en stemme. Jeg kan lige lave det i min bog. Jeg gør det, det er så skørt. Jeg har sådan en, men det er en anden. Det er sjovt. Jeg skal presse lidt tid, men ikke så meget. Det kan nu. Sådan der, så kan jeg lige vise jer, når jeg er færdig. Så skal man presse. Nu er det bare mig. Ikke. Man kan ikke se det så godt, men lidt. Og hvordan man kan se det her med kamera. Stitch. Jeg ved ikke, hvorfor det er så rodet her. Nå. Jeg
Jeg ved ikke, hvad det har blevet døjt til. Nå, nu ved jeg, hvad det er til. Jeg kan lige vise jer. Jeg har også fundet det af min far. Jeg har fundet min egen pigpynt, men jeg har, ja. Det er en her. Der er en hul på, jeg kan lige åbne den. Det er fint nok, I sender derude. Alle dem, jeg kender. Måske også dem, jeg ikke kender. Og ja, så jeg kommer til at... Nå, ikke noget. Okay, så der står der den med ejer og sådan noget. Jeg kan ikke se. Faktisk meget mærkeligt lys. Jeg tror, jeg bruger jeg ikke. Jeg kan næsten ikke se noget. Jeg tror, det er fordi... Hvorfor er det så lyst? Men jeg tror ikke. Så bliver det. Er det bedre alle sammen? Eller lad mig lige se. Det er lidt bedre. Sådan en, hvor der står Malou. Hvis I er ny her på kanalen, så hedder jeg Malou. Nå, kan jeg lige købe den her. Og så åbner jeg lige den her. Jeg ved ikke, hvad der står her. Nu kan jeg lige den her hjertenøgle. Jeg vil nemlig få det hjerte. Er den der væk? Jeg ved ikke, hvad det skal være. Ut. Og hvis I er ny på kanalen, så husk lige at ned og abonnere og like, alt det der. Subscribe, abonnere, ja. Abonnere er det ikke til samme som subscribe, jo det skal. Men bare alt det, altså ikke sådan dårlige likes. Skriv lige ned i kommentaren, hvis jeg skal lave en video til, fordi sådan, jeg kan ikke også abonnere os sådan nogle gange. Ja? Okay. Hej alle sammen.